Yes. Så er den ikke kommet. Ser bare der med sin telefon. Gør nu noget. Sig noget. Instagram. Hold kæft, mand. Ja. Sidder jeg og laver alt arbejdet her på Instagram. Typisk. En kop kaffe kan man ikke engang få. Idiot. Kan du egentlig drikke en kop kaffe, så længe vi skal afsted? Endelig spurgte du. Ja tak, det kunne jeg fandme godt. Ja. Fuck! Vi skal have en kop kaffe, inden vi skal afsted. Velkommen til Nøjsfilm. Det gik lidt stærkt det hele, men i dag skal vi faktisk ud til sådan nogle relic-drenge, der laver de svedigste motorcykler. Jeg har været derude et par gange før, så nu er det tid til Nøjsfilm kommer med ud. Bare derudad. Det her er det svedigste værksæde. Vi lige sætter os i et lille fedt område her. Jeg skal lige vise jer, hvad jeg har taget med i tasken i dag. Jeg har taget 3 film med i dag. Det er faktisk den film, som jeg havde rimelig nederen på over. Så har jeg taget min Portra 400 med og taget min Ilford HP5 med. I dag der vil jeg simpelthen proppe dem under nogle glas. Vi kan rulle lidt rundt med det, og så vælger jeg en. Så jeg håber, det ikke bliver den her, og hvis det gør, så må jeg jo så bruge den. Det er filmene. Så har jeg taget mit Pentax med i dag, og fordi det er lidt mørkt herinde, og jeg kommer til at låne NIX lys, så vil jeg sætte kameraet på en tripod stativ. Så det er det kamera, jeg kører med i dag. Jeg har også taget min flash med, for at lave den lidt mere hardcore blitz. Måske. Det ser vi på. Lysmåler. Det er det 35 mm film. Den kan man også bruge til at have et lille batteri med. Det er med ikke lang tid, jeg kunne have mikken derude, var. Ødelægger den bare. Jeg tror, jeg tager den der, hvor du røg af. Klar? Yes! Min yndlings Portraen. Det er den, vi kører med. Aldrig nogensinde skudt med fast lys før. I hvert fald ikke, når det er analog. Har gjort det med digitalt, og der kan man bare skyde indtil man finder lyset. Så jeg er lidt bange for, fordi nu skal jeg jo sætte lyset. Så highlightsene på motorcyklen er fede, og jeg skal have sat kameraet. Og jeg skyder virkelig på en lav shutter, så på den her Pentax kan man ligesom smide spejlet op, så der ikke er for meget rystelser. Der er en grund til, at jeg har sat lyset herover. Fordi at jeg gerne vil have lyset, det går ind på tanken lidt bagfra. Prøv at se. Og når I så kan se lyset, det rammer her på tanken. Og det er derfor, jeg har sat lyset herover, fordi at lyset herfra vil jeg ikke have bliver dræbt af lyset dernede. Jeg ved ikke, om det giver mening. Op i mit hoved giver det mening, men lad os prøve at tage skuddet og så se, om det giver mening. Der er rimelig dårligt lys herinde. Selvom at jeg har sat lys på fra den ene side og fra den anden side, så siger lysmåleren, at der er absolut ingen lys på. Så for at køre
blinden så højt op, så jeg får billedet rigtig skarpt, så bliver jeg nødt til at på en blind 16 skyde. Hvordan fanden siger man det? 4 sekunder. Så det man kan gøre, det er, at man tæller ind i hovedet. Det jeg gør, jeg tæller ind i hovedet, men jeg sætter også altid lige et stopur til. Bare for at være helt sikker. For nogle gange så tænker jeg på noget andet. Nu er det jo Pentaxen, jeg tager med i dag, og når vi kører de her langtidseksponeringer, så har Pentaxen sådan en fin mulighed, man lige kan så spejlet op, fordi det her kæmpe spejl, det giver jo bare et slag op, og det vil man gerne undgå. Så det er det, jeg gør lige inden jeg tager billedet. Nu. Filmer? Yes, der gjorde jeg det faktisk forkert. Jeg glemte at holde knappen nede, så det her billede her, det duer ikke. Så det er nummer. Shutter-knappen. Fuck. Sådan det. Så en gang mere. Nu. 4-5 sekunder. Jeg ved ikke. Er det nu? Nå ja. Skål. Hvad dag er det i dag? Onsdag. Så må vi gerne. Ja. Jeg har været her mange gange før. Det har du i hvert fald. Jeg er super stoked over alle de motorcykler, I laver. Hvor mange år har I egentlig bygget det? Hvor mange år har du bygget det? Jamen, jeg har sgu bygget mange år. Altså, det startede faktisk dengang, hvor jeg kørte motocross. Det vidste jeg ikke engang. Ja, det har jeg faktisk kørt mange år. Okay. Og så, jamen, så har man jo bare taget det til sig, ikke? Og fået det ind under huden. Jamen, så begyndte man jo også at skrue knalder der i ungdommen og så videre. Ikke? Og så er det ligesom bare taget fart. Fedt. Og jeg kan sige, jeg deler jo den samme passion med to af mine kammerater, Christian og Tommy, som jeg har det sammen med. Og det er egentlig bare taget fart lige så stille. Vi startede her i en baggård inde i Ny Munkegade for, 4 år siden. Ja. 5 år siden faktisk. 5 år? Ja, det gør det. Det gør det. Når man først står og skruer, så det ene år tager bare det andet. Fedt, men herude har vi været lige omkring 3 år faktisk. 3 år? Ja. Det er også gået hurtigt. Jeg kan huske, jeg var til en reception. Ja, lige præcis. Ja, det er rigtigt, ja. Det er, hvor vi havde sådan en gammel veteranbil med en DJ-pult ovenpå og tønder ude foran med ild i og sådan noget. Ja, rigtig mange øl og sådan noget. Ja, vi var omkring 200 mennesker faktisk. Ja, det var altså, jeg arbejder meget på sådan nogle trackers i øjeblikket, som er lidt mere høj kørestilling, lidt mere offroad inspirerede cykler. Lidt nyere cykler. Ja, det er det faktisk. Fortalt. Ja, men det er rigtigt. Det er fordi, at man kan sige, at vi plejer altid at lave på de der, som jeg sagde før, de cykler fra 70'erne og 80'erne. Nu er vi faktisk, jeg lige lavet en fra 2002 nu, hvilket er meget atypisk for det, vi laver. Jeg tror faktisk lige, at I har en hjemmeside, ikke? Jo, det har vi. Med jeres tøj og det har vi, bikes og lige hele lortet. Den kommer lige ned også under videoen. Yes, og lige laver noget PR der, ikke? Lige præcis. Fedt. Og så gå ind og tjek deres Instagram. Der er fucking mange fede motorcykler. Så ja, det synes jeg. Det skal jeg være helt sikkert. Ja. Det er godt. Tak for det. Nå, prøv lige at give mig den der. Det gik satan hurtigt, dengang vi var færdige derude ved Relic-drengene. Men Nick, han har fandme for nye briller, og der er solbriller oveni. Prøv lige tjekke det. Badass motherfucker! Det er lige for, at jeg også skal have briller. Jeg burde at gå med briller, men fordi Nick kan gå med briller, så har jeg egentlig undgået det. Men nu tager jeg dem snart på. Måske næste gang. Nu når jeg sidder her, og nu har jeg fået fremkaldt billederne, så de kommer lige her, så I kan tjekke dem ud. Er du sygt tilfreds? Ja. Okay. Fedt, mand. Nick er sygt tilfreds med den her video, I lige har set. Jeg er også rimelig sygt tilfreds med de her billeder her, jeg har lavet. Jeg smider lige et link under videoen, så kan I lige studere dem lidt mere, hvis I har lyst til det. Husk at like, subscribe videoen, og inden jeg smutter, skal jeg lige vise jer noget. Nu er vi oppe i Nick, ikke nede i kælderen. Prøv lige at tjekke det her søde kamera, han har. Han siger, at han tager ret mange billeder med det. Jeg tror det på under farven. Nøjesfilm vi udefra. Vi ses. Hvad er det? Nå ja, husk vi har en Instagram.